alle sammen. Det er blevet dag 3 i min fødselsdagsuge, og tusind tak, fordi I allerede nu er med til at tage rigtig godt imod det. Det varmer mit lille hjerte, og jeg bliver så glad. Så tak for det. I dag der er omdrejningspunktet for dagens video det her eksklusive stempelsæt fra Simons & Stamp i samarbejde med Pink Fresh. Det er nemlig et stamp tempersæt, det vil sige, at det er totalt udsolgt og kan ikke skaffes længere. Bortset fra, hvis man måske er heldig her på kanalen. Og det hedder You Are Next Level Amazing. Som tilbehør til det, så var jeg heldig at få sådan en freebie. Det var simpelthen det matchende dieset, så det var jo dejligt nemt. Jeg har desuden et par ekstra dieset med. Der er den her klassiske Gavlhusets design. Rammer med mere. Gavl 001. Det er mit allermest brugte sæt, tror jeg efterhånden. Så har jeg også den her nyhed for Gavlhusets design. Den cirklerne med de små bølger og syninger. Den skal vi bruge nogle stykker af. Jeg har en Versafine Claire i farven Nocturne, den sorte. Jeg har en Delicatas Verde, Celestial Copper. Jeg har en vandpensel fra Nuvo, og det her er den, der hedder Fine. Og så har jeg Katten Poolers Verder. Rose Petals, Peppermint Scrub, Eucalyptus og Spruce. Så en del af den her lidt mere nedtonede spa collection. Og så vil jeg lige starte med at vise jer, hvordan man nu skærer ud. Det her det er en samlet dej. Det er sådan en, der skal skæres fra hinanden. I kan se, de her små stempelaftryk, de sidder herude. Men i pakken her, der sidder de altså løst. Så hvordan man nu får det stemplet, så man stadigvæk kan skære det ud pænt og samlet. Det tænker jeg lige, at det er det, vi startede med i dag. Og så skal jeg lave noget akvarelfarvelæg med de her Katrin Poolers værter. Jeg har sådan en lille formodning om, at jeg i løbet af den her uge vil forsøge at komme ind på sådan forskellige farvelægningsmetoder. Så det håber jeg, I vil være med på. Det jeg gør, når jeg har sådan et stempelsæt her, det er faktisk, at jeg starter med at lægge min dej. Så starter jeg med at lægge de små her, for det synes jeg er nemmest. Så jeg tager de små, og så lægger jeg dem ovenpå, og så falder de så nærmest i hak ovenpå dejen her. Der, hvor at de nu hører hjemme. Sådan der. Og den sidste heroppe. Den har vi der. Og så tager vi det store motiv her. Og den ligger herovre på. Og så får jeg den lige til at ligge. Så den ligger inden for stregerne på mit dig. I kan se, nu ligger den sådan, så jeg nærmest ikke kan rykke den. Den ligger sådan helt i hak. Sådan der. Og så tager jeg og løfter her. Fordi når jeg så nu lige så forsigtigt fjerner min dej, så ved jeg, at alle de her motiver, de sidder fuldstændig rigtigt i forhold til at blive skåret ud. Det er som er sagt på akvarelt papir, det her. Så jeg stempler med Versafine Claire. Og det her det er et nyt stempel, og det er på akvarelpapir, så den skal typisk lige have en 2-3 gange, før at motivet er fuldstændig stemplet perfekt. Sådan der. Jeg har ikke nogen intention om at skulle bruge andet end den store blomst, men nu har jeg motiverne stemplet, så kan jeg altid bruge dem til noget andet, hvis det er. Jeg vil gerne have dem farvelagt, inden jeg skærer dem ud, men når jeg skal skære dem ud, så ved jeg nu, altså at
min deje, den passer fuldstændig perfekt oven på alle motiverne her. Selvom det har været små forskellige stempler. Jeg tørrer lige den her en gang med en varmepistol, fordi det er en pigmentsværre, den tager lidt tid om at tørre. Og så er jeg tilbage igen. Sådan der. Ligesom I så mig gøre på gårsdagens video, så tager jeg lige og putter en lille smule sværte ud på mit underlag. Nu gør jeg det bare direkte på teflonunderlaget. Jeg kunne også sagtens have taget teflondelen af, og så har jeg gjort det ned på glaspladen, ligesom i går. Det kommer så ikke så nøje. Det, der er vigtigt, det er bare, at det er en overflade, der ikke er brøs. Altså en overflade, der ikke suger farven som sådan. Sådan der. Og så zoomer jeg lige lidt ind. Og ellers så er processen præcis den samme som i går. Jeg tager noget farve, samler det op med min vandpensel, og så farvelægger jeg. Nu skal jeg lige se, hvor meget vand der er i den. Det er sådan der. Ligger farven, der vil jeg gerne have min skygge. Tager vandpenslen og trækker farven ud med. Og nogle gange så kan jeg godt lide at gøre bladet for eksempel vådt på forhånd. Nogle gange så giver jeg den også bare gas med farvelæg. Det kommer lidt an på, hvad mit humør lige er til på dagen. Og hvor meget man gerne vil have farverne ligesom skal blende ud og flyde. Jo mere man gerne vil have, at de skal blende ud, jo bedre idé kan det være at give dem en lille smule væske på selve bladet på forhånd, så farverne er mere tilbøjelige til at vil blende. Catherine Pooler sværterne her, de er vandbaserede, og derfor er de rigtig fine at bruge til akvarel farvelægning. De er lidt mere pigmenterede end f.eks. Distress Ink. Så hvis du tager en meget skarp gul, så vil den typisk fremstå skarpere end hvis du tager en meget skarp gul i det største ink og så fortynder med vand. Men det kan man jo prøve sig frem med. Det kan godt være, at jeg slet ikke ender med at bruge den der eukalyptus, for jeg kan egentlig rigtig godt lide tonen på den her spruce. Så. Men sådan er det tit, jeg ender med at tage for mange farver frem. Og det smarte ved akvarel farvelægning, det er jo, at du har mange toner i en farve, fordi du ligesom bare toner den ene farve ud. Jeg speeder lige videoen her lidt op. I dag der får I farvelægningsprocessen at se, men det bliver altså i en lidt opspeedet video. Så jeg er tilbage om et øjeblik.
jeg har fået skåret min blomst ud, og som I kan se, så har den også skåret alle de her andre små dele rigtig fint ud. Så det er jo perfekt. Jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge de her små nogen, men nu lader jeg dem lige ligge herovre, fordi man ved jo aldrig. Jeg har på den her cirkel fra ramme med mere sættet stemplet teksten You are seriously the best. Den er fra stempelsættet. Den er stemplet med Versa Fine Clairen. Og den er ikke 100% lige, men det går nok. Og så har jeg fundet noget bomuldsbånd frem, sådan noget vokset bomuldsnor, som jeg tænker, vi skal bruge. Jeg har stadig min delikate desværre, den skal vi til at bruge nu. Og så har jeg lavet en kortbase. Det er dansk A6 størrelse det her. Jeg har skåret den her ud med rammer med mere sættet. Og jeg har lavet tre cirkler af de her bølgede cirkler. Og det første, jeg gerne lige vil, det er at sætte de her tre cirkler sammen, så de sidder i sådan et lag ovenpå hinanden, fuldstændig som hvis man stablede dem sådan trip-trap-træsko. Så jeg griber lige min tape. Sådan der. Og så sætter vi bare den lige i midten. Ovenpå der. Så tager jeg den der. Og gør præcis det samme lige i midten. Og så har vi sådan en fint lag på lag på lag. Det her det er jo et ret simpelt kort egentlig i opbygningen, så derfor så kan sådan nogle lag her være med til at give ret meget til resten af kortet. Så tager jeg lige den her firkant og sætter lige cirklen her på for at finde ud af nogenlunde hvor den skal sidde i forhold til min blomst. Og jeg tror, der omkring er ikke helt dumt. Så den yderste skal lige gå lidt ud over kanten, og så klipper jeg den lige til. Og noget af det, som I ikke så i processen her, det var, at da jeg stadigvæk ikke hverken havde stemplet og skåret eller noget som helst, der havde jeg lige forsøgt at lægge stempler og dies op, for at give sådan et billede af det. Det gør jeg tit som sådan en forberedelse, så jeg har en idé om, hvor jeg gerne vil have mine ting, når jeg går i gang med at arbejde. Nogle gange så ender det fuldstændig modsat, end hvad jeg havde forestillet mig. Nogle gange så holder jeg fast i den oprindelige tanke. Sådan der. Så skal jeg bruge den her delikate sværte til at lave splats med. Det kan man nemlig med de her metalliske sværter. Så jeg tager en lille smule ud på mit underlag. Sprayer noget vand på. Og så tager jeg en pensel. Skal jeg finde en, der er god til splats. Man har altid nogle yndlingspensler til sådan noget. Den der. Og så laver jeg simpelthen nogle cover splats på baggrunden. Som det første. Jeg tænker også, at jeg kommer til at lave nogle med den røde farve. Men nu ser vi lige, når det her det er tørt, hvordan det ser ud. Og de her farver, de forbliver simpelthen metalliske, når splatsene tørrer. Jo mere vand du putter i, jo mindre metallisk vil det være. Men du har det der metalliske skær. Sådan der. Jeg gør lige min pensel en lille smule ren i en vådserviet. Den skal lige ud af noget vand hen, når jeg er helt færdig. Så tør jeg lige det her op igen. Sådan. Og så ved jeg ikke, om I kan fornemme. Jo, det kan I godt.
se, at det faktisk skinner. Jeg troede lige, at der sidder der noget på... Nej, jeg troede lige, der sad noget på, at jeg havde ramt selve linsen. Det har jeg heldigvis ikke. Det havde vist været værre bøvl. Ja, jeg kunne godt tænke mig, at der lige var nogle enkle røde splats. Så jeg tager den mørkeste farve, Merlot. Det var den, som jeg egentlig tog ind, efter jeg var begyndt at farvelægge. Og så laver vi lige lidt splats med den også. Og grunden til, at jeg tager den, det er jo fordi, at når jeg lige om lidt putter vand på, så bliver den jo lidt lysere. Så for at den stadig vil have den der dybe røde farve, så bliver det Merlot. Nogle gange så er det nemmere, hvis man lige sådan slår ned på noget. Sådan der. Så. Og igen, rengør lige min pensel. Og det her gavlhuset alkoholpapir, som alt det her det er skåret ud i, er egentlig ikke lavet til noget med væsker. Men den kan godt tåle sådan en lille smule splats som det her. Jeg kunne ikke finde på at lave akvarelt farvelægning og akvarelt baggrunden osv. på den. Det kan papiret simpelthen ikke tåle. Og man kan også godt se, når jeg gør det her, så har den sådan en lille smule nærmest sådan hævet embosset effekt, indtil den er sådan helt tør. Det gør altså absolut ingenting, men... Den skal ikke have mere væske end det her. Til gengæld, så tørrer det stort set med det samme, fordi det bare suger ind i papiret. Så jeg behøver ikke have en varmepistol på. Der kan I se, det er metalliske. Så er det for, at mit bord er rimelig tørt. Sådan. Så har jeg min blomst der. Og så kunne jeg godt tænke mig lige at have lidt bånd på. Så jeg laver lige snydemetoden med enderne om bagpå, så man ikke skal sidde med sådan en eller anden grim lukning. Og så kører vi lige den her nogle gange rundt om. Sådan der. Og sådan. Så kan man godt lige sådan rykke det på plads heroppe, indtil det sidder, som man gerne vil have det. Hernede i, så sætter jeg min blomst, og så sætter jeg bladene op på noget 3D-tape, så de bliver en lille smule hævet, men selve blomsten, stænglen, er flad, altså flugter med bunden, hvad skal vi kalde det? Flugter med kortbasen hedder det selvfølgelig. Den er lige så flad som kortbasen. Så, et 3D-tape på. Der. Der. Så et lille stykke i toppen. Der. I kan se, at blomsterbladene sidder lige lidt ud over snoren. Det synes jeg giver en ret fin effekt. Og så har vi teksten, som jeg lige skal finde ud af, hvor skal sidde. Og hvordan. Der, tror jeg måske. Sådan puttet lidt ind under. Så sætter vi lige et stykke 3D-tape på der. Og tager noget lim.
tager bladene sådan lidt ud over. Og så skal den sidde der. Og det skal selvfølgelig lige have lov at tørre. Jeg skal lige se, om jeg vil have nogle af de her små blomster på. Sådan til at flyve lidt rundt omkring. Det havde jeg egentlig ikke tænkt, men det kan faktisk godt være, det er meget fint. Ja, det er måske meget sødt. Godt være, at jeg lige bytter op på de der to, så den største ligesom holder sig hernede. Og så er det nu, at jeg skal lade være at sidde og bøvle med det i 10 minutter, men bare lige bruge 30 sekunder. Ikke en af mine stærke sider. Jeg skal lige prøve at se. Kender I det der med, så bliver man sådan, ja, det kan godt være, jeg ikke skulle have det alligevel. Så nu prøver jeg lige at se noget. Jeg kan altid sætte paljetter på der, hvor limen har siddet, nemlig. Om jeg hellere vil have dem sat ind som sådan en ekstra lag. Undskyld. Var det bedre uden? Jeg tror, vi kører uden. Det er jeg i hvert fald mere sikker på end med. Og til gengæld så tager jeg nogle paljetter. Jeg har de her Crater Lake fra Cat Van Pooler. Sådan en sequin mix. Mega lækker. Eller... jeg kan overhovedet ikke bestemme mig, at jeg ikke kan godt her. Nej, jeg tror, vi gør det her. Vi tager Pink Freshes Peach Fuzz Jewels. Den tror jeg faktisk vil være finere i farven, fordi de har sådan en, de ser gule ud her, men når de først kommer på, så har de sådan en mere bare sådan effektfarve. Og der dækker jeg selvfølgelig lige alt det der lim, jeg lige har sat. Og jeg skal nok vise, hvad jeg mener med effektfarve, når det er, jeg har sat alle dem på. Så ser de nemlig slet ikke gule ud. Samler vi lige op bagefter. Og så har vi hele kortet. Der skal på en kortbase. Jeg tror faktisk, jeg fandt på 3D-tape. Fordi der ikke er så meget på kortet som sådan. Så for lige at give lidt ekstra dimension. Så tager vi lige noget 3D-tape under. Og fordi jeg nu har fået lige med paljetter på, inden jeg fik det sat på kortbasen, så putter jeg 3D-tapen direkte på kortbasen, og så putter jeg kortet henover. Sådan der. Så er kortet her færdigt. Lyst og lækkert med lidt forskellige
farvelægningsteknikker, og nogen vil også kalde de her splats nærmest over i sådan noget mixed media. Jeg synes, det er så lige på grænsen, men det er det i hvert fald en form for. Så lidt forskellige teknikker. Jeg zoomer lige lidt ind, så I kan se det lidt bedre der. Og så er der jo dagens giveaways på YouTube i dag. Der kan I vinde de her cirkler, som jeg har brugt i min live, eller ikke min live, jeg har live på hjernen, som jeg har brugt i kortet her. Og på Instagram, der kan I altså vinde det her stempelsæt. Det er uden dice, men selve stempelsættet, som er den her collaboration mellem Simon's Stamp og Pink Fresh fra Stamp Temper i år. Så YouTube, Instagram. På YouTube i dag, der vil jeg rigtig gerne høre, hvilke top 3, hvis I kan, og ellers bare sådan generelt, mærker, som I holder allermest af at bruge. Hvad er jeres top 3 mærker? Lige nu ved mig, der er det nok Pink Fresh, det er Catherine Pooler, og det er Gavlhusets Design. Hvad er jeres top 3 i favorite brands? Det vil jeg rigtig gerne vide, og så må I hoppe over på Instagram og se, hvad I skal svare på for at vinde stempelsættet her. Tusind tak, fordi I endnu en gang så med. Husk rigtig gerne både like, dele, kommentere. Det er jo så kravet for at deltage i konkurrencen eller i giveawayen. Og sidst men ikke mindst, abonner endelig her på kanalen, hvis du ikke er lavet abonner. Og så tryk lige notifikationerne til, så du ved næste gang, der kommer en video. Den kommer i morgen tidlig. Så sid klar, og så ses vi igen i morgen. Kan I have det godt? Hej hej!